Under en af de her aftenture, jamen der fulgtes jeg med en god kollega, Mondrup, som viste det sig var rejselslagen for køer. Da vi nærmede os mål, så skulle vi over en mark, og vi var blevet instrueret om fra vores instruktører, at det var en mark, hvor der stod en af de der særlige køer, der kun har én pat. Og det gjorde ikke min følgesvend mindre ængstelig, kan man sige. Men sådan hen på skumringen her, så kunne vi se en skygge nede i hjørnet af marken og tænkte, at det er nok færdig den anden, der står og snuser til blomsterne dernede, og vi var forvisset om, at han var på god afstand, og vi går ind over marken. Og vi er næsten kommet over, da den gode marker Mondrup, han sådan hvisker til mig, hvor er Ferdinand? Ferdinand var væk, indtil vi bag ved os hørte lyden af sådan en Mondrup, han får lynhurtigt svunget benet over det bemærkede jeg senere stærkt strømførende hegn. Han lander fint på den anden side, balancerer hen over ryggen og spacerer væk derfra. Det gør jeg ikke. Jeg bliver fanget af det stærkt strømførende hegn. Når jeg får et ordentligt rap over ballen, inden jeg triller ned i grøften med ansigtet først. Og der stod tyren og gloede ned på mig. Den var ikke sådan en decideret olm. Den var bare ikke særlig imponeret. Og tydeligvis så var den meget ærgerlig over, at den ikke fik gjort det af med mig. Og det kan jeg godt forstå. Fordi den kunne have reddet mange af sine senere slægtninge, hvis det havde været på min bekostning. Se, da jeg for nylig besøgte en kvægdrift, så virkede det desværre ikke til, at køerne var blevet nævneværdigt mere imponeret af mig. Til gengæld, så er det mig, der er imponeret. Jeg er imponeret over jer. Jer, der passer dem. Jer, der passer resten af Danmarks landbrug. Jeg hørte fra en sønderjysk mælkeproducent hen ved de 60 år, så han var en af de yngre, her for nylig. Det er ikke mig, der beregner gennemsnittet. Han beskrev sit arbejdsliv sådan, at de første 10 år, jamen der sled han sine hænder med malkning. De næste 10 år, der sled han sine ben med at passe køerne. Og de seneste 10 år, jamen der har han fået malkerobot, og nu er det hovedet, det går ud over. Og jeg forstår godt, hvis danske landmænd af og til får lidt ondt i hovedet. For eksempel, når de hører nogle af mine kolleger i Folketinget. Der er nogen, der vil braklægge en tredjedel af dansk landbrug. Der er andre, der vil tvangsomlægge hele landbruget til økologi. Andre igen synes, det ville være fornuftigt at sløjfe som minimum halvdelen af landets griseproduktion. Jeg tror, I kender min holdning til alle tre forslag. De fleste kender i hvert fald min holdning til det sidste. Det vedrører bacon, som jeg har en relativt stor kærlighed for.